Oh, man, Lauro! Tu. King Gas! Yo, what's up, team? Thank you, Eke team. Your thanks, well. Can they? Yeah! Wie, hvor er vi på hen, baby? Havana. Kobe, lige præcis. Vi skal lave... Hometown. Okay, sæk. Skal det her min hometown? Skal jeg er hjemme nu. Ikke snak til mig mere. Okay, hør, vi skal til København lige tjekke op. Jeg renser lige sådan her. Og så skal vi måske noget sindssygt. Vi skal måske ind til parken i dag og aflevere nogle donuts til DJ Marchi. Han var nede og hente donuts i går, og han var helt vild med dem, så jeg tænker, måske vi skal komme ind med nogle donuts til ham i dag, for han skal optræde i dag. Så... Kan du optræde ind i parken? Ja, i dag. Hvem skal spille? DJ Marchi skal. Nå, men det kan godt være, det var fordi der var nogen fodbold. Nej, han har bare booket lejet parken eller et eller andet. Jeg tror, det er sådan noget... På grund af det corona, så er det sådan online koncertagtigt, tror jeg nok, hvis det er sådan. Nice, det glæder vi os til. Og lige nu gør vi os klar, vi skal nå færgen om 50 minutter, så lad os komme afsted. Adjo. Nå ja, I skal lige se lejligheden her. Prøv lige se her. Den grå der, ja, og så lidt lysere grå her. Det er Sparkle-Peder, der har fået fikset det der. Boom. Og ja, det der var reklame. Det her har vi faktisk betalt for. Det er nye der, men det er ikke helt færdigt nu. I kan se. Boom. Klask. Så. Det ser sindssygt ud og betyder, at der er max på råd herinde. Adjo. Og så vi har bare alt muligt skrættet ind i den. Men jeg tænker, når alt det der er blevet gjort klar og bliver sat rigtig ud, så begynder vi at fuldstændig indrette lejligheden her. Det tog også kun 2 måneder. I skal lige se, jeg var jo ved grænsen, ikke? Pre-workout, den er helt exceptionel. Den er så god, ikke også? At jeg crasher, når jeg bruger den der. Og det der, når man crasher, det er, når man tager pre-workout, træner her, sindssygt træning, og så efter træning, så er man så restløsagtig. Det gør den der, så derfor tager jeg kun en halv skub af den. Så har jeg den her, som jeg har prøvet en gang. Jeg skal lige prøve den flere gange, før jeg kan sige noget. Og så er det den her, jeg ikke har prøvet ind. Og til alle jer, der spørger, inden jeg bliver flækket ned i kommentarfeltet, så er det nede ved grænsen af Flensborg. Nu er grænsen jo åbnet, så vi kunne godt tage den ned. Jeg har savnet at få en rigtig pre-workout, der bare sparker røv. Så det er nede ved Flensborg, der hedder ironfitness.de. Eller Iron Fitness Flensborg, så kan I godt finde det der. Så. Nu skal vi til her og købe Havana. Hallo. Hallo. Det er tricks her, ikke? Og du ved, når jeg har trænet, så bruger den her, det er min sved. Så den skal ikke lufte til. Okay, så godt. Når man skal til København, så skal man være godt dække ind i proteiner. Og derfor er de her proteiner bare sindssygt. Jeg tænker, at jeg åbner det her. Lad os lige tjekke. Der var en ny, jeg kan smage før. Salted caramel. That's what I har lyst til. Lad os lige smage ham fra grenade. 226 kalorier, 9,5 gram fedt, 20 gram kulhydrat og 22 gram protein. Okay. Det minder meget om chokolade her. Pukket op om. Nå, var det lidt kedeligt. Så. Prøv lige at tjekke, jeg har fået nye sko. Okay. 6, 4. Det ser nice ud. Lige så nice ud, det er ansigt. Det flyver til munden. Husk scenen, skal. Ja, men det er lidt svært, når jeg også skal sidde og finde med dig. Så. Nå, nu skal vi lige over hente Ninos. Når vi har hentet Ninos, så skal vi til, hvad? Bronuts. Ja, nå ja. Der døde den der. Der skal vi til Købe. Nej, der skal vi til. Men lad os lige gå over hente. Men når vi har været i Bronuts, så skal vi... Rydde min hav! Der er der ikke væk. Må du tænke os, at jeg også gerne måtte prøve at smage den? Nå. Er noget, jeg kan lide? Men du er nok. Jeg smager bare almindelig chokolade. Mm. Jeg kan tage resten. Nej, jeg vil... Ja. Må jeg godt lide bare ham. Og flere. Er du klar? Hallo. Så. Åben. Så er vi ankommet til København. Dagen ser rigtig godt ud. Hvorfor? Fordi vi nåede lige præcis ikke færgen. Teknisk set så nåede vi den, fordi vi var ved havnen 8.58, og der står en sejl klokken 9. Han sejlede klokken 8.58, lige da vi kom. Så jeg tror faktisk, han sejlede før, for den var allerede ude af havnen. Ja, det var den. Den har 100%, den har sejlet, den var... 56 eller 57. Ja, 55 eller den var 58. Der var der, hvor vi sådan, okay, den er jo sejlet, ja. Og den skal jo sejle lidt ud. At den er sejlet, og de skal fjerne alt det der, hvor bilerne kører og sådan noget. Ja. Så vi nåede den ikke, og så gik vi over og lige hørte, hvorfor det var sådan, fordi vi tog en billede af, at den var sejlet før tid. Men man skal åbenbart være 10 minutter før, så videre det ene og det andet, selvom det står, at det skal sejle 9. Anyways, lige meget, så vi valgte at køre. Vi er allerede lidt bagud på tidsplanen. Sejle. Jeg kører bare op. Men nu er vi... Ja. Men derfor skal man stadig ikke sejle før. Den skal sejle. Åbenbart ikke. Men nu er vi i hvert fald i København. Ja. Er det rigtigt? Jo. Okay, Team Bros, de er klar. Hvad så, drengene? Er I flyvende, eller hvad? Nå, det gør jeg. Er I klar? Ja. Kan vi få et billede? Selvfølgelig må I det, men. Du lige har taget ind. Så.
skide godt, mand. Ja. Velkommen til, Jon. Jeg kan tage tyrkisk. Ja, der er bare næste sådan rundt til. Du plejer at synge, skat. Okay. Vi er klar. Skat, er det godt? Skat, har du set den der, hvor man gør sådan her? Ja. Ej, wow, det var de hvide sko. Ej. Jeg tror, vi begge to, vi var fucking dårlige til, ja. Er vi enige? Sara Tip var tyrker, han var sindssygt tip. Sara Tip? Okay, du plejer at kalde mig så. Ja. Hvad er vi i gang med at lave herovre? Udover den flot unge mand, der står her, så har vi en masse... Jeg skal lige høre, har du... Nej, okay, damer. Okay. Så ved I, hvor I kan finde mænd. Prøv lige at se her. En masse kærlighed blandet oven i hinanden. Yes, jeg kan ikke høre. Jeg kan ikke lige trække dem ud, fordi jeg ikke har nogle handsker på, men... Men vi kan lige hurtigt se her. Altså, jeg vil sige, der mangler én donut. Der mangler en Ferrero. Undskyld. Ja, der mangler altså en Ferrero Rocher med sådan et slags Nutella-creme. Det er så i min yndlings, og den er her bare aldrig, og jeg har bare sagt, få nu den her Ferrero Rocher igen. Okay, Ninas, det er en lille smule for dårligt, at jeg ikke har smagt. Hvad er det, den hedder, din aller yndling? Powder. Powder. Powder, bon. Det skal vi lige smage. Altså, det var min. Altså, den er bare for... Og vi er selvfølgelig meget renlige her i Brunner, så vi tager selvfølgelig handsker på, selvom vi skal have fat i den her. Det er klart, du skal lige sådan dyppe det rundt. Okay, kom nu. Okay, så den skal du smage, den her. Det er din, det der. Det er måske længere. Du skal også smage. Okay, du starter. Nej, du gør ikke noget. Nej, jeg lover ikke. Det er det seriøst, det er den dato, den bedste brunost, der findes på hele jorden. Ja, jeg ved det her. Lad os se. Nej. Har du brug? Ikke? Er vi enige, bror? Kan du lige hive den af? Taktik her. Ud der. Og så skyder han. Ja, og så de ligger meget tæt. De må ikke ligge så tæt. Det duer ikke. Har du fået det gode job? Ja, jeg har fået samlet kassejob. Samlet kassejob? Kan man ansættes til det? Ja, så bare stå her og samle kasser. Det er det, vi elsker. Det er lige dig. Så det er mig. Men prøv her. Førhen, der var det faktisk rigtig irriterende at samle kasser. Kan du men, huske det? Ja, det kan jeg godt huske i starten, da det åbnede nede i OB Høj. Men prøv lige bagefter at demonstrere, hvor nemt den her kasse er, Ninas. Her, der, her. Og så sker det her. Ja, det er klart. Det klipper vi ud. Okay, prøv lige at tjekke køen, den er der stadigvæk. Fredag klokken 14.27. Du må ikke stå der. Ja, fordi der er rigtig mange. Der er rigtig... Ja, det er fordi, der er kunder hos Brownuts. Og folk vil gerne have Brownuts. Og så er det bare. Vi deler kærlighed ud. Bror, ikke for noget, du tjekker ikke ham. Hæ? Du tjekker ikke ham. Nej. Smør hånden om på den der. Okay, bror. Hvor er vi henne lige nu? Vi befinder os ved stadion, ja. I København. Og som også er kaldt. Hvad? Parken. Lyder lige med for parken, ja. Hvem har vi her? Udover Sara. Udover Sara. Martin. Her, jeg kan lige så sige, Martin, vi er altid ærlige. Ja. Vi kendte dig ikke, for det gjorde. Alle, hør. Alle. Nej, hør, fordi folk, I ved da godt, hvem DJ Martin er. Ja, det er faktisk for et halvt år siden. Så siger vi, synes. Det er naturligt, jeg må kalde det. Hvad fanden er det? Hvem er det? Alle de danskere, de kender dig godt, men vi kender dig altså. Ja, 100%. Det tror jeg også, jeg har. Så er vi her, bror. Uff, der er dejlig vind i her. Hej. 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 Jo tak, jo tak. Er det en kammerat eller en halv? Prøv lige at tjekke op. Jeg har aldrig været. Hvad siger du, bror? Ja, når du har altid drømt om at være inde på... Hvad siger du, bror? Åh!
Og du er helt høj. Det var flot. Fascinerende. Pibro. Hvad laver vi her? Ja. Vi skal have brunnen ind i midten, sådan, og så skal vi lande ved sådan der derinde. Sådan der kun. Det er altså lige vel kæmpe. Ja. Hvor skal du stå henne? Hvordan er det, kommer til at få den? Du skal smage, du skal 100% smage vores brunnen også. Hvad siger du, bror? Okay. Min bror, han skal lige i gang med Instagram. Folk, der ser os, de tænker sådan. Hvad fanden er de her to pakker herinde? Bror, hvor er du henne? Jeg ved det ikke. Her er græsset! Ja, den der vej. Ja, lige præcis. Hvem er ham, der går der også? Vi er lige blevet solgt til SUK. Det er nemlig det, og han skal stå på den der scene der. Sindssygt. Uff, prøv lige forestil dig lige Twitch. Twitch, det er også bare... Hvorfor ved jeg ikke engang, hvad det er? Jo. Streaming... Må man gå op her, eller? Nej, du skal over for bagvinden af. Sindssygt. Det er en stor skærm på 100 kvadratmeter. Den der, ikke? Her er... Rødt, må man det? Så er der lige product placement der. Så bare lige gå op på... Uff, herind. Sindssygt. Bror. Skal vi lige lade... Bror, hvordan laver du? Du. Giv den gas. Hvorfor hedder du det navn der, altså Martin Jensen? Tyrker, altså det er sgu da det samme, altså. Vi får lige en rundtur her. Okay, skat, hvor er vi henne lige nu? Vi er i parken her. Okay, venner, det er stadig for crazy. Jeg står lige i midtercirklen af parken her. Jeg tænker ikke, jeg vil klippe så meget i de her klip, hvor jeg står her, så man lige kan få det hele med, som I kan se her. Hvor? Hvad siger du, bror? Hey, pas på græsset. Pas på græsset. Pas på græsset. Pas på græsset. De her er pas på græsset. Er det meget sådan? Okay, hør. Pas på græsset, bror. Ja. Synes du? Fuck, hør sig. Det er sådan. Lidt fyr, der bare står med at passe. Hør, hænger fucking kæde banen op, mand. Er det mening? Synes du? Ærligt. Ja. Prøv at tænke, når vi sidder og ser det her, så kan vi sige, at vi har faktisk stået. Ja, så fedt. Det synes jeg, det er respekt for dig, Martin. Martin. Hvorfor har du vendt din trøje om? Bronuts. Ja. Bronuts! Team Bronuts! Team Bronuts? Nå, men jeg vidste ikke helt, hvad vi skulle udtale. Hvordan kalder de det på dig på engelsk? Hey, you Martin Jess? Are you Martin from Soaring? Are you from Soaring? Ja, yeah. Martin, lille røst hårdt lidt. Sådan er.